Synes du helt seriøst, det ikke, at bogen den var god? Ja. Synes jeg lige, det var meget om den er Må faktisk man bedre godt end... lave en ansøgning i en bog, og så giver den? Det var så Oh, smart. det var Hermo. Ja. Wow, han havde ikke vokset. What? Nej, det er ikke vokset, men de havde gerne hos Iron Set. Det kunne det være sådan en kiste, man kunne putte i, og så er det jo også fik, meget du det, lettere for Master? jer. Ja. Master, fik du det hele? Ah, okay. Jeg tror, om det er, han fik det. Jeg kaster til dig. Det var sgu da et advarselslag. Det var bare et advarselslag for os begge to, fordi vi